IT-hjælp til læsning og skrivning. Vores IT-support hjælper dig med at få installeret gratis oplæsnings- og skrivestøtteprogrammer på din computer. IT-supporten står også klar til at hjælpe dig ind på vores læringsplatforme, hvis du har problemer. Det er også hos IT-supporten, du kan få idéer til at bruge multimedia i dine opgaver. IT-Læse- og Skrive-Cafe. Har du brug for hjælp til, hvordan du bruger læse- og skriveprogrammer og apps til læsning og skrivning, hjælper vi dig gerne. Kom forbi IT Læse- og skrivekafen. Se mere om IT Læse- og skrivekafen på infoskærmen ved hovedindgangen eller spørg i studiestøtten.